en LEF podcast med Line Thorup som Liv Jansen og Rasmus Malling som Jan van de Witt. Mordet på den populære unge og smukke Susie har rystet byen Bokkeltys, og forventningerne til de to nye landbetjente skærpes til. Spørgsmålet er, kan Liv og Jan modstå presset? Den sidste cigaret, før vi skilles, du og jeg. Røgen fra min cigaret skal sødt forelsket friste og følge dig. Hvert ord jeg... Max, vi skal lige finde ud af, hvad vi skriver om det her. Vi kan jo ikke skrive andet, end hvad der er sket. Hun har fundet kvælt. Død. Hun er død. Okay, hun har fundet død. Men vi bliver nødt til at sige, om det ligner en ulykke eller en forbrydelse. Politiet undersøger sagen. Må jeg foreslå, at vi undlader at nævne sheriffen? Ja. Vi undlader sheriffen. Politiet undersøger sagen. Altså, vi er også ret sikre på, at han vitterlig ikke havde noget med det at gøre. Jeg kunne godt tænke mig, at vi undlod ordet forbrydelse i første omgang. Hun er fundet død. Hun er fundet død. Omstændighederne bliver undersøgt nærmere politiet. Ja. Vi skal vide, at det vil have stor betydning for byen. Hun var jo lidt Alice Blomst. Det er en alvorlig sag. Har hun familie i byen? Hendes far. Moren er død. Vi bliver nødt til at give ham besked. Ja. Hvis du tager Ole. Så tager du faren. I kører ned og siger det til Banjo. Ja, eller jeg gør. Banjo? Banjo Øjsting. Banjo Øjsting. Hvis du lige sætter os af på stationen, og så kan du køre ned til Banjo. Eller også så skal vi gøre det sammen, når vi har afleveret Ole. Altså ved du hvad, det her det kan slippe ud så hurtigt, han skal det vide med det samme. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Max, kan du ikke køre Ola og jeg ned på stationen, og så kører du direkte til Banjo? Mm. Selvfølgelig. Tak, Max. Og så drøner du ind med bilen. Ja, ikke med horn og lygter på. Natten sidste cigaret, før vi skilles, du og jeg. Afvejen 77. Det er nogle smalle små rækkehuse, som arbejder hjem. Fuldstændig ens type hus, der ligger den vej der. Der er lys derinde. Der sidder faren og læser avis. Ja, skætten under armen. Kælder op til dig. Når du har givet ham beskeden, så bliv hos ham, indtil jeg kommer. Ja. Så træder du ud af bilen, træder op til døren og banker på. Det går et stykke tid, så kommer han ud og åbner døren. En halvskaldet ældre mand, der smiler sødt og høfligt til dig. Herre Øjesten. Din nye landbetjent. Mm. Velkommen til Bokkeltys. Tak. Hvad vil dit over mig? Hvad kan jeg dog hjælpe med? Må jeg komme ind? Ja, siger han alvorligt og bliver lidt tavs. Så træder han et skridt bagud. Jeg ser, om der er sådan et sted, hvor man kan sidde ned sofa. Er det noget, vi kan overstå her i gangen, eller? Helst ikke. Så må de nok heller komme med ind i stuen. Er der sket noget alvorligt, siger han og lukker døren og går ind. Jeg går bare ind. Bær mig om at sidde ned. Her, Banjo, jeg er meget ked af, at jeg må meddele dem, at vi... her til aften har fundet deres datter død ude... Susie? Ja. Hvordan? Vi er... det kan ikke være rigtigt. Jeg beklager. Nej, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Hvordan er hun død? Hvad er der sket? Vi er i gang med at undersøge de nærmere omstændigheder. Herr Banjo, har de en god ven eller noget familie, vi kan kontakte? Hvor er det eneste, jeg havde? Så bryder han sammen. Jeg sender mig over ved siden af ham og klapper ham lidt akavet på skulderen. Hjælpeløst fortabt. Du kan ikke slippe fri. Røgen fra min cigaret, den har jeg lagt mit bankende hjerte i. I kommer ned forbi politistationen, hvor Max Antonsen sætter af. Tak, Max. Vi ses jo nok i morgen. Det gør vi helt sikkert. Så kører han en anden vej ind mod byen. Politiskiltet står og blinker i regnen. Lad os Ole med. Kom, Ole. Jeg har aldrig været herinde før, siger Ole. Drikker du kaffe? Nej. Øl? Nej. Whisky? Nej. Måske var det på tide. Okay. Jeg giver ham en kop kaffe med en whisky. Jeg tager en slurk af den. Ja. Det smager mærkeligt. Ja. Kan du godt lide det? Det varmer. Især hvis man har oplevet noget grimt. Ja. Den havde tre ben. Jeg finder noget papir frem. Okay, Ole. Husk på, at Gud inden beskytter os. Ja, uden hende,
så var det ikke gået godt. Det ved jeg godt. I morgen vil jeg godt have, at du går ned til Mia og taler med hende om dine oplevelser. Hun kan hjælpe dig. Men lige nu må du hjælpe mig. Du må tegne den så godt du kan. Så tegner Ole en slags tændstiksmand. Med tre ben og en masse arme. Der er arme på kroppen. Der er arme på armene. Og et lille hoved. Og det var den, du så? Det var sådan, den så ud. Altså, jeg tegner ikke så godt, men det var sådan, fint. Den så ud. Det er helt fint. Stod den på vejen? Ja. Havde den noget i hænderne? Den havde ikke nogen hænder. Var dens arme meget tynde? De var tykkere inde ved kroppen, men ude i spidsen. Var de tynde? De havde fat i hende. Okay. Kunne du se dens ansigt? Nej. Stod den med ryggen til dig? Med siden til. Så besvimede jeg. Det er klart. Det var et frygteligt syn. Så begynder han at bede sine læger igen. Ja, jeg beder med ham. Nå, Ole. Nu tror jeg, du har brug for at komme hjem og sove. Vil du køre mig hjem? Ja, selvfølgelig. Bare et stykke derfra, ikke? Så far må ikke blive bekymret. Jeg sætter dig af to huse nede, og så sidder, bliver jeg lige holdende til at se, at du kommer godt hjem. Farmor er ikke så glad for politiet, hun er bange for dem. Det forstår jeg godt. Så går jeg ud i regnvejr, hopper ind i bilen, og så kører du ned og afleverer. Han står af sådan en lille kilometer fra huset og forsvinder ned. Jeg sidder i bilen og holder øje med, at han kommer godt hjem. Det gør han. Du kan se, at døren bliver åbnet for ham derude. Jeg kalder op til Jensen. Jensen? Ja, hallo? Er I okay? Ja. Okay, jeg kommer nu. Jeg går ud og lavet noget te. Da du kommer tilbage med teen, så har han grædt lidt ud. Hvad er der sket? Kan du ikke forklare mig, hvad der er foregået? Vi er ved at undersøge det. Men hvordan er hun død? Vi er ved at undersøge det. Vi skal nok fortælle mere. Er hun blevet myrdet, eller er det en ulykke? Er hun blevet kørt ned? Eller? Vi kan ikke afvise, at det ikke er en ulykke. Der var ikke nogen, der ville gøre hende noget. Alle elskede her og Susie. Kan de fortælle mig lidt om, var der noget opført Susie sig, som hun plejede i dag? Og altid. Glad og smilende og altid. Er der noget andet, de kan fortælle dem, som noget, der har været anderledes? Nej. Ingenting. Alt har været, som det plejer. Alt, som det plejer at være. Alle drengene, der gerne vil have en. Hun afviser dem alle sammen. Habanio, er der nogen, jeg kan tage kontakt til, der kan komme og være hos dem? Præsten måske? Det var måske ikke nogen dårlig idé, hvis Mia kunne komme. Send 11. Ja. Da du spørger ind til datteren, kan du godt se på ham, at der er et eller andet om den datter, han ikke nævner. Det skriver mig bag øret, men så kan du høre, at den anden politibil stopper op ude foran opgangen. At jeg kalder op. Måske du kan køre hen og hente præsten, Mia. Ja, det kan jeg da godt. Så der er en, der er sammen med ham. Ja, jeg kører hen og henter hende. Må du ikke. Jeg kører over til præstegården. Det er det sidste hus, der er. Inden af vejen løber ud og bare er omgivet af marken, og så ligger kirken. Så stopper det sidste hus. Der er også lys derinde. Er der lys derinde? Jeg går ind og banker på. Og så kommer der en kvinde ud i slutningen af 30'erne. Hun ser smilende på dig. Pagehår. Pæn. Goddag, Mia. Det er en ny landbetjent. Ja, det er rigtigt. Jan van der Witt. Mia Gansler. Goddag, det er mig en glæde at møde dem. Jeg er ked af, at vi skal mødes under lidt triste omstændigheder. Jeg havde håbet på, at ja, at vi kunne have mødtes trist på en anden måde. Hvad? Jeg har brug for deres hjælp, eller rettere sagt, en af deres bysbørn har brug for deres hjælp. Hæ? Og her til aften skete en skrækkelig hændelse. Jeg henter lige min jakke. Så griber hun sin jakke og sine støvler. Hvor skal vi hen? Vi skal ned til Banjo. Er der sket noget med Susie? Jeg skal nok fortælle dem det i bilen. I sætter hende i bilen og kigger intens på. Er der sket noget med Susie? Ja, der er sket noget med Susie. Vi har her til aften fundet hende død ude på skovvejen. Fundet hende død? Ja. Hvordan? Er hun kørt ned? Nej. Vi kender ikke de nærmere omstændigheder lige nu, men vi er undersøger selvfølgelig sagen. Og jeg går ud fra, at de som jeg holder tanden for tog. Jeg tror også, jeg har brug for deres viden. Der har nemlig været et vidne. Et vidne? Men måske, at det er bedst, hvis vi taler om det, når vi kommer ned til og min kollega også er der, så hun også kan få de informationer, som de har. Hvert ord, jeg har i skid. Hvert smil, du fik. For
som minde om den nat, der gik. 10 minutter senere stopper jeg op foran afvejen 77 og bliver lukket ind hos Øjesten. Mia sætter sig straks hen til Banjo og falder i fortrolig samtale. Vi trækker ud i køkkenet. Ja. I behøver ikke at være her mere, siger Mia. Jeg skal nok klare det herfra. Udmærket. Men vi har faktisk brug for deres hjælp. Naturligvis. Hvis der er noget, jeg kan stå på hjælp som med, så gør jeg det selvfølgelig. Vi kommer forbi i morgen. Så skal jeg nok forklare dem nærmere om omstændighederne. Ja, hvis det skal være før klokken 4, så er jeg i kirken. Vi kommer i kirken. Lad os gøre. Mm. Så forlader I lejligheden. Vi sætter ind i hver jeres bil. Skal vi mødes på stationen? Ja. Vi er nødt til lige at få afsluttet det her. Ja. Det er rigtigt. Nat den sidste cigaret, før vi skilles, du og jeg. Røgen fra min cigaret skal sødt forelsket friste og følge dig. Skiltet blinker stadig i det fjerne, man kan se det på lang afstand. Politi. Det regner stadig, da I stopper foran politistationen og træder indenfor, hvor der dejligt varmt og tørt. Fik du noget af drengen? Ja, jeg viser dig tegningen. Prøv at se her. Altså, det virker som et eller andet, der er helt. Men han var ikke fuld af løgn. Han var ikke fuld af løgn. Det er du sikker på. Man ja. Skal antage ting. Det kan også være meget bange barne. Han var meget bange. Er han 15? Ja, prøv lige at høre her. Det foregår her, ikke? Den her lille skov heroppe. Belæren ligger lige her. Vi har vel alle sammen hørt historier om ting, der kan komme ud af belæren. Jo, med mest trolde og... Ja, men altså, hvad ved jeg? Æderkopper og... Skulle der ikke tændstikke med... Det der væsen, han har beskrevet det, er det noget, jeg nogensinde har hørt om? Har set noget lignende... Mytologi 8. Nej. Men det, han beskrev, det var, at det var virket, som om den havde kvælt ham med armene. Altså, som om armene var en slags... Som om de blev tynde ude i enderne. Den havde ingen hænder. Jeg spurgte ham, om den holdt noget i hænderne, så sagde han, nej, den holdt hende i sine arme. Den havde ingen hænder. Så det virker som en form for tentakler, eller... Så lød sådan, da han beskrev det. Så det lyder som om, at det er et eller andet væsen. Mm. Det er derfor, jeg vil spørge præsten. Okay. Måske damen nede på det okulte museum har... Måske på Igalop. Problemet er med Pigalop. Hun holder ikke sin kæft. Det gør præsten. Ved du jo grundlæggende ikke. Om præsten gør? Ja. Det sagde hun. Okay. Hvorfor går vi ikke ud og siger, at det her er, som det er? Hun er blevet kvalt. Vi kan ikke holde det. Nej. Vi bliver nødt til. Men alle de andre detaljer, at Ole var der, og sheriffen var der, det holder vi ud af det. Fundet hende, hun er blevet kvalt. Vi efterforsker. Og når vi nu ikke finder nogen morder, for det gør vi ikke. Men sådan er det jo. Altså, ja, jeg er med på det. Ja, ja, så kommer de efter os, men hvad, vi kan jo ikke... Hvem mindre, det er tror, jo endnu værre, hvis vi prøver at skjule det. Hvem mindre, vi tror, at det er en, der har klædt sig ud på en eller anden måde. Altså, det der, som Ole har set, det kan være hvad som helst, og det kan være hans hjerne, der har spillet ham et pus. Det kan være, og det skal vi selvfølgelig grave videre ned i. Det ved Max heldigvis ikke noget om, andet end at Ole var i nærheden. Og Max skal ikke vide noget om det der. Nej. Men Vi kan ikke, det bliver værre, hvis vi ikke melder det ud. Ja, ret. Og hvis vi har en opfordring til at hjælpe, og vi skal love, at vi kommer med en udtalelse i morgen eftermiddag. Godt, det gør vi. Vi må hellere få fat på Max, fordi han skriver under andre omstændigheder. Det skal han jo. Og så skal vi have fundet en sikker kanal til de radioer. Fordi det finder vi ikke. Han har en politiradio. Skal fat i Max... Nu? Og fortalt ham, ja. Fordi den avisen kommer i morgen. Så må vi have fat i Max. Og så tænkte jeg, at jeg vil ned på hospitalet og se, hvad de har fundet ud af. Lad os ringe ind på avisen. Jeg ringer ind til avisen. Det er Max Antonsen, der tager telefonen. Det er Max. Hej Max. Det er Jan. Jan. Du er Max. Sidder lige her og skriver artiklen. Jensen og jeg, vi har lige siddet og drøftet det lidt her. Jeg tror bare, du skal skrive, hvad vi har fundet. Var det ikke det, vi blev enige om? Jo, altså hun har fundet kvalt. Hun har fundet kvalt. Og vi undersøger. Og vi undersøger sagen. Vi kommer med mere information, så meget vi har i morgen. Det er det der, det kan jeg lige høre. Det tror jeg er det klogeste, vi kan gøre. Ja. Vi kan ikke pludselig komme senere og fortælle, at hun er blevet kvalt. Men undlad at fortælle, at sheriffen var der. Jeg nævner ikke noget om det. Det skal vi nok fortælle, at sheriffen også selv. Hvem er drengen?
Kunne han sige noget? Nej. Nej. Han var forvirret. Ja. Der er nogen, der siger, at han opholder sig i den jagthytte ude i skoven. Hertil. Det gør han også. Vi har fundet spor af det. Der er noget med, at han taler med sin søster derude. Det kan være, at han er en dreng med livlig fantasi. Det kunne godt tænkes. Han er omtoget og han ved ikke helt, hvad han har set. Han har hørt hendes skrige. Vi må se, hvad obduktionen viser. Spørgsmålet er, om hun er blevet voldtaget. Og så er han besvimet. Drengen? Ja. Okay. Han fik et chok og besvimet, og så hende død. Jeg nævner ham ikke. Nej. Mm. Jeg tror, at den dreng har været ude for nok. Jeg tror ikke, vi skal trække ham og hans familie mere gennem alt muligt. Det tror jeg, du har ret i. Politiet har gjort hans liv og hans dommers liv hårdt. Vi er nok desværre nødt til at tale med dem alligevel, men... Der er ikke nogen grund til at hjælpe med avisen. Nej. Er der andet, jeg skal vide, inden jeg går videre? Jensen. Bare det helt korte, at hun er fundet... Kvalt. På Skovvejen. Ja. En aftale. Det er vi godt. Kommer med mere information i morgen eftermiddag. Når vi ved noget. Må jeg skrive, at I kommer med mere information? Ja. Ja. Så vi får en udtalelse fra politiet i morgen? Ja. Ja. Vi kan ikke love, vi ved så meget mere. Men vi kommer med en udtalelse. Vi skal have en udtalelse. Ja. Glemmer det. Så ikke han af. Godt. Jeg skal lige høre, mens vi stadig kan huske, hvad tid var det, vi fik opkaldet fra Francisca? På hun var død. Det har været omkring kl. 10, ikke? Opkaldet gik ind 20 minutter i 10, og I var på åstedet 5 minutter i 10. Vi tager hen på hospitalet, og så bagfra må vi få 3-4 timer søvn, og Marvin kan nå, og så ja. På den morgen. Jeg tænker, at alle de andre sager, de lige bliver lagt lidt i bero, indtil vi i hvert fald har fået et overblik over den her sag. Det er klart. Så kører vi ind på hospitalet. Ja, jeg har set, hvordan du kører. Hov, hov. Kør da godt. Det går simpelthen så fint og langsomt. I træder ud i natregnen. Politiskiltet blinker bag jer, da I sætter ind i politibilen. Og er du nu min fange, gør afskedstimen let, ligesom røgen fra nattens sidste cigaret. Efter 20 minutter drejer politibilen mod kantstenen i hospitalet. Vi går ind på hospitalet. På det her tidspunkt er det natsygeplejersken, der har vagten. Goddag. Jeg ved godt, hvem I er, smiler hun. Janis fortalte mig om jer. Jeg hedder Lisa. Goddag, Lisa. Jeg er natsygeplejeren. Jeg går ud fra, at I vil høre nærmere om obduktionen. Ja. Det er den her vej. Hun fører jer ned i hospitalets kælder, hvor retsmediciner Henningsen står bøjet over Susis døde krop. Lad os gå ind og høre, hvad han har at sige. God aften, må vi komme ind? Det er jo de nye landbetjente. Mm. Velkommen til. Goddag. Henningsen. Goddag, Henningsen. Jensen og David. I bemærker, at han damper løst på sin pibe, mens han laver sine undersøgelser. Det var dog en rædsom aften. Ja, det er det. Det er helt forkert, at jeg skal stå her og undersøge Susis kolde lig. Folk vil tage det meget tungt. Det er I vel klar over. Mm. Hvad kan du sige om det indtil videre? Hun har fået knækket nakken. Muligvis ved et træk i et bredt bånd om hendes hals. Sår på håndleden antyder, at hun har været bundet med armene på ryggen. Flere steder på lår, skinneben, knæ, albuer er der skrabesår, som antyder, at hun er faldet flere gange og har revet sig. Snavs og efterladenskaber af småsten og asfalt viser med al tydelighed, at det er sket på en asfaltvej. Hmm. Er hun blevet voldtaget? Der er ingen tegn ved voldtægt eller seksuel forulempelse af nogen art. Sårene på håndleden antyder, at hun har været bagbundet i 20-30 minutter. En halv time, 20 minutter, før hun døde af det? Hvis de forestiller dem, at jeg har en slags lykke om halsen på dem, ja. Og trækker dem efter mig i tempo, de lige netop kan følge med i. På den måde, ja. Så altså, nogen har gået med hende. Trukket hende afsted. Er der tale om en form for lasso, hun har fået kastet om halsen? Der er ingen tvivl om, at Susie har haft noget om halsen, der i sidste ende har trukket så hårdt i hende, at hun har knækket nakken. De første undersøgelser antyder, at der er tale om et bånd af en vis elasticitet og styrke, og ikke mindst bredde. Det synes således ikke at kunne være en lasso, der har efterladt de spor. Der er også antydninger af tilsvarende mærker på arme, lår og ben, men det kan vi først sige mere om i morgen. Hvis halsen er knækket, indikerer det et pludseligt ryk, som for eksempel hvis lykken med rebet sad bundet fast på en bil, der først kører langsomt, trækker hende med, og så lige pludselig sætter fart på. Det ville langt hen ad vejen forklare de sår og skader, vi kan se. Men ville et menneske, der var stærk, kunne gøre det samme? Selve knækket kunne nok udføres af et menneske, men mærkerne på hendes hals antyder, at hun også er blevet løftet op og holdt op i længere tid. Og det ville kræve nærmest overnaturlig styrke. Mm. Men det er også underligt, hun er der på det tidspunkt, siger Lisa pludselig højt. Hvad mener du? Det er ikke på vejen hjem, eller hvad? Var hun ikke på vej på Sinkerdusen? Jo, men skutten lukker kl. 4. Og så plejer hun at tage hjem og sove, indtil hun skal møde på Sinkerdusen kl. 11. Hvis hun har haft det her ræb bundet om halsen i en halv times tid, og er blevet
trukket efter noget, hvilket hun jo tydeligvis er blevet, har faldet flere gange, så vil hendes cykel jo ikke ligge ved siden af hende. Ikke med mindre, du har haft med i bilen og så smidt den, netop. Du har... Ja, ja, netop. Det er jo en underlig form for forbrydelse. Det er jo ikke sådan en, du gør i effekt. Nej. Virker mere som nogen, der godt kan lide lidelsen eller vagten, eller hvad ved jeg, i det. Der er i alle tilfælde en eller anden, der har pint hende i mindst 20 minutter, før døden befriede hende. Har I snakket med faren? Banjo Øjestil? Ja. Ja. Præsten er hos ham. Det var godt. Han er temmelig oprevet. Ja, det er klart. Ja, det er klart. Har I muligheder for at undersøge, om hun havde drukket, eller blevet bedøvet med stoffer, eller... Vi får de første svar i løbet af morgen middag. Jeg har ikke mere, jeg kan fortælle jer. I må vente. Så viser han hen mod døren og følger selv med ud, mens han bakker løs på sin pipe. Udmærket. Altså, hvis I finder et eller andet, der er vigtigt, så må I endelig give os besked, men ellers så vender vi tilbage. Jeg håber virkelig, at I kan komme til bund til den her sag. I skal nok forvente, at alles øjne er rettet mod jer to i den tid. Ja, jeg misunder jer i hvert fald ikke. Det er en lidt ubehagelig måde at starte på. Jeg vil virkelig gerne hjem i seng nu. Ja. Vi bliver næsten nødt til at køre ruten. Det regner, og i morgen tidlig er ikke sikkert, der er nogen som helst spor til. Nej, jeg er nødt til det. Jeg er nødt til det. Hvad er det der for en stiplet linje, der går igennem skolen? Der går en sti direkte fra byen op til skolen. Hvorfor bruger hun ikke den? Kan man ikke cykle på den? Jo jo, det vil være fjollet andet, fordi det er andet en kæmpe omvej. Det er det. Men man kan ikke køre på den? Nej. Ikke i bil. Så er vi på travetur. Nej, du har en motorcykel, ikke? Jo, den smadrer også samtlige spor, og den er svær at se fra. En sidevogn? En ordentlig motor, der cykler, og der er sidevogn. Men kan den tage motorcyklen? Ja, det kan den godt. Jeg kører langsomt, så må vi holde øje. Men er det en god idé? Vi kan ikke gå den vej nu. Vi har ingenting alligevel. Men altså, vi kommer til at smadre alle spor, vi overser. Med den der motorcykel. Men det gør regnen ikke i forvejen? Sikkert. Det eneste er, at jeg ikke måske synes, det er verdens bedste idé, at du kører alene en motorcykel igennem den. Men den sidevogn, du kan da være med. Skal jeg sidde den der sidevogn der? Ja. Jeg har også en ekstra hjem, hvis det er det, du er bange for. Ja, hvis det er dig, der kører, så er jeg faktisk. Lad os køre. Vi finder ingen spor på vejen alligevel. Nej, og det er måske derfor, hun er blevet trukket. Hør her. Vi kører den der vej op til skruten, og så kører vi hjem den anden vej. Mm. Den kommer til politistationen, går ind og henter motorcyklen og trækker den ud. Så er de største lommelygter, vi kan finde. Jeg hopper op i sidevognen. Så kører vi. Hvert ord jeg har i skid, hvert smil du fik, får du med som minde om den nat, der gik. Du er hjælpeløs. Vi kører ud af byen, og så kører jeg op til den sti og fører 14 km igennem skoven og direkte op til skruten. Det er en hård jordvej. Man kan se, at der er blevet cyklet på den. Og så er der heste, der går. Jeg tror, at vi kører ligesom den første tredjedel. På en eller anden måde kunne en idé være, at hun var blevet overfaldet der og trukket gennem skoven ud. Det kan være, at vi skal tage et stykke lidt til fods, eller i hvert fald en går foran, og den anden kører motorcyklen langsomt bagved bare for. Da jeg nærmer jer skovstien på motorcyklen, ser den mørk og dyster ud. Det virker helt for uroligende at kigge derind. Der er mørkt derinde, der. Ja. Er du bange for mørke? Motorcyklen larmer det er lidt meget, for der er helt stille, ud over regnen. Hvis du kigger, så er der også en flaske whisky, hvis du har brug for noget at styrke dig på. Jeg har en Elias hånd over mig. Nå, så vil jeg godt have den. Jeg tager en skarp en, inden vi kører ild ind. Og så kører jeg ind mellem skovens træer, ind på stien. Motorcyklen kan være der, også med sidevognen. Der er vel en halv meter til begge sider for at ramme træerne. Til gengæld er stien meget ujævn. Derfor skal du holde fast i styret, for at den ikke pludselig kører ud og banker sidevognen op mod en af træstammerne. Styrke? 11. Ej, ja, ja. Regner det meget? Nej, det regner ikke meget. Det støvregner. Vi kører stykke. Ikke alt for hurtigt. Okay. Og så holder I selvfølgelig meget øje fra lyset fra motorcyklen, om der er nogle spor der. Ja. Vi kører et par kilometer. 5-6 kilometer. I ser ikke nogen nye, friske spor, men I er også klar over, at det kan være fjernet regn. Ja. Lige pludselig stopper motorcyklen, og lyset slukkes. Hvad laver du? Det er ikke mig. Altså, jeg tænder en lommelygte. Hvad foregår her? Okay, Jeg prøver at tænde min lommelygte. Den virker ikke. Begynder... Kan jeg høre noget? I lytter i mørket. I kan høre regn. Sansa 14. Jeg kan godt. Inden for den mørke skov på højre side, lyder det som om,
Der er noget meget stort, der trækker vejret tungt. Vi skal tilbage. Stort. Vi skal... pistol. Ja, men vi skal også tilbage. Jeg kan ikke se mørke, så vi skyder bare hinanden. Lige pludselig starter motoren igen. Lyset bliver tændt på motorcyklen, og den kører lidt. Du når for fat i den. Hvad fanden sker der? Kan du huske det der mørke? De snakkede om, der samlede sig og... Jamen, det var ude på den gamle landevej. Vi er jo ikke på landevejen. Hvad ville du ellers kalde det, der lige skete? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Okay. Det kan godt være, der er noget på spil her. Der var noget ude i den skov der. Ja. Det... Men det er ikke nu, vi skal fare rundt i skoven i mørke, vel? Nej. Det synes du? Nej. Jeg synes, vi er her med en anden opgave. Og der fandt mig ikke noget monster, der trækker rundt med piger i hampreb. Jeg tager en pind fra skov, og så sætter jeg den i jorden. Det var her, det skete. Ja. Vi må kigge på det i morgen. Ja. Vi skal ikke ud i den skov lige nu. Nej. Så vi markerede stedet med en gren, så fortsætter jeg langs stien. Langsomt. Igen skal du holde fast i styret, for at den ikke kører galt. Styrke sig. Det kan godt. Men du holder fast i det. Sådan holder sig lige på stien. Men der er ikke andet at se. Pludselig kører I ud fra stien, og kan se lidt længere foran jer, der ligger skrutten i mørke. Og et sted bag den hører en kæmpe lastbil forbi med lys ned ad siden og forsvinder ud mod vest. Vi bliver lige nødt til at undersøge her omkring. Der er ingen, der siger, at hun ikke er blevet taget, når hun har lukket skrutten. Det er det eneste tidspunkt, folk ved præcis, hvornår hun er hvor. Det er rigtigt. Og det giver fandme bedre mening end et eller andet tændstiksmand med 1000 arme. En tændstiksmand med 1000 arme har jo ikke hamperæb. Nej, det er jo det. I går rundt og kigger på parkeringspladsen og pladsen omme bag bistroen. Feltkundskab nummer 14. Ja, det kan. Ja, det kan jeg ikke, så skal jeg i hvert fald bruge en masse på at skubbe den op. Der er ikke noget, der ser mistænkeligt ud over. Herover, over i busken et stykke fra bistroen, der ligger der en masse cigaretskod. Vedkommende jeg har stået over busken og har i hvert fald røget 8 cigaretter. Jeg har stået der længe. Jeg samler nogle af skodderne op og putter dem i en pose. Må lige kigge, om der er andet rundt omkring. Hvad er det for et mærke? Det er skræmt. Det er en billig cigaret. Det er en billig smøg. Altså enten så, hvis der er en, der står for at holde øje med hende, så det er enten, fordi hun er blevet der længere, end hun skulle. Eller det er en, der overhovedet ikke kender noget til hendes schema, og siden vi allerede kender det. Hvad er der fodspor? Har personen sådan været urolig og gået rundt? Eller? Desværre er alle fodspor fuldstændig fjernet af regnen. Det er ikke normalt, at man står ude i skovbrynet og ryger et smøg. Folk ville jo ikke mærke til det, hvis han stod der i formiddag, så det var lyst. Altså, så tæt er buskaget ikke her, men... Der er ikke andet. Ølkapsler og... Intet andet. Tomme kaffekopper og et eller andet. Det er sgu ikke klogere af det. Jeg tror, vi skal køre hjem. Jeg tror ikke, vi finder mere i aften. Ja. God idé. Men vi tager det asfaltvejen. Vi tager den anden vej. Ja, det synes jeg er en god idé. Ja. Ja. Så jeg tager indfaldsvejen og kører ned mod Bokkeltys, tilbage igen til byen, som ligger derude og ulmer med små lys. Vi kommer forbi det sted, hvor vi fandt hende. Stop lige. Vi stopper på det sted, vi fandt hende. Lad os lige kigge en ekstra gang. Det skader ikke. Mm. Prøv lige at se her. Det er her, vi fandt hende. Cirka halvvejs inde på stien. Mm. Der går vores motorcykel i stå. Hvad fanden foregår der? Ja, ja. Det er lige linje. Så vi prøver at se, vi gik jo mest... Hytten ligger den modsatte vej, ikke? Den vej, ikke? Hvad ligger hytten? Vest eller øst for vejen? Den vej ind i skoven, ja. Vi gik ikke den anden vej. Nej. Der, hvor cyklen lå, det område derinde. Lad os lige undersøge det lidt mere. Det gør vi. Feltkundskab 14. Masser. Jeg ødelægger politiets skarpe. Der er ingen cykelspor, så den er blevet kastet. Den er blevet kylet af. Men det indikerer en bil. Så er ikke noget ind i skoven. Ellers er der ikke nogen spor. De eneste spor, der var på vejen af biler, det var bremsespor. Ja, det vi kunne heller ikke se, eller kunne vi? Vi kan da godt, altså... Sanseni. Det kan jeg godt. Men I kan høre noget. Ind i skoven. Noget inden for skoven. Der er en lille pige, der kalder. Det er simpelthen løgn, det her. Ej, det kan... Ved du det? Ej. Vi hører stemme et par gange kalde på Ole. Så driver den bort igen. Når du siger driver, så er det også sådan, det føles. Ja. Hvad, har du lyst til at gå ind i skoven og undersøge stemmen? Nej. Okay. Har du? Jeg tror, vi mangler søvn. Ja. Jeg tror, vi hører syner. Det tror jeg også. Okay? Ja, okay. Vi kører lidt hurtigere tilbage mod byen. Gå tilbage til motorcyklen, sætter jeg op på den.
Du sætter dig i sidevognen, og så kører du ind mod byen. Ja, tak. Det har været en lang aften. Ja. Og dag. Du er hjælpeløst fortabt. Du kan ikke slippe fri. Røgen fra min cigaret, den har jeg lagt mit bankende hjerte i. Og er du nu er min fange, gør afskedstimen let, ligesom røgen fra nattens sidste cigaret. Jeg husker ikke, at min vagter i Kilsner var så lang. Der er for fanden også gadelygter alle steder. Jeg savner gadelygter. Jeg har mørkt. Jeg havde sådan en idé om, at det vildeste, vi skulle opklare, det var cykeltyveri og, ja, du ved, ja, tyveri fra lastbil. Ja, måske nogen, der havde stjålet benzin fra en traktor ude på Lars Tønskeds. Ja. Kører hjem og sætter dig af. Jeg tager dig med i morgen. Udmærket. Jeg tager lige to øl inden for bagsædet. Godnat, Jensen. Jeg tager whisky med op under armen. Jeg henter dig i morgen klokken 8. Så forsvinder I op i jeres lejlighed. Ligger de ved siden af hinanden, eller? De ligger over for hinanden. Nå, det var meget praktisk. Jeg tror, jeg skænker en ordentlig whisky, og så går jeg i brædderne og sætter et vækord. Jeg kværner to hurtige øl. I falder hurtigt om. Trætte i kroppen. Og er du nu er min fange, gør afskedstimen lidt, det er lettere at overskyde, men flere huller, hvor solens stråler kan gå igennem. Hele verden er regnvåd. Jeg går ud og vasker mig og finder min uniform. Du kommer i uniformen. Ja, jeg gør mig også klar. Så... Hvad er klokken? I vågner omkring klokken 7. Du gør dig også klar, Liv. Ja. Kommer i uniformen, får en morgenkaffe. Så kommer jeg til at tænke på de her lejligheder, der boede Sara og Lasse. Jeg kigger bare, at der er blevet gjort rigtig rent. Bare fordi nu jeg har ikke lyst til at være alene med mine tanker. Umiddelbart ser det ud, som om der bliver gjort rent. Men det er bare, om de har efterladt et eller andet. Eller du det... går lidt grundigere til det. Ja. Fældkundskab nummer 9. Ja, jeg kan slå om. Det var bedre. Ja, det er stadig 14. Jamen, det vil jeg godt, egentlig. De har gjort rigtig godt rent. De har også malet. Ja. Og gulv. Sådan var lige til at flytte ind i. Du opdager dog noget ude på badeværelset. Der er der også blevet malet. Ja. Men du kan se, når du kigger rigtig godt efter, nogen, der har skrevet noget på væggen, som så senere er blevet vasket nogenlunde væk og malet over. Det vil nok tage noget tid, hvis du skal finde ud af, hvad der har stået. Men det har været forholdsvis store bogstaver. Måske skrevet med en finger. Man skriver kun med fingeren, når det er blod. Jeg lad det ligge for nu. Det er sjovt. Den der tanke havde jeg også fået, men jeg har bare ikke kommet fra den igen. Jeg lader det ligge for nu. Jeg går ned på gaden. Da du åbner døren, står der en pakke på dørmåtten lige foran din hoveddør. Til mig, eller? Der står ikke noget på den. Jeg bliver altid lidt skeptisk, når der står pakker foran min hoveddør uden navn på. Jeg løfter lidt på den. Den er forholdsvis lidt. Jeg ryster lidt med den. Der er noget stof derinde. Noget stof? Okay, jeg åbner den. Det er en kjole. Det er en kjole? Okay. Jeg holder den op. Er det min størrelse kjole, eller er det... Det ser ud som om, det er nogenlunde din størrelse kjole. Er den brugt, eller er den ny? Den er brugt, men den er gjort rigtig meget stand. Vasket og renset, og så den syet ind. Okay. Og der er, noget, der er ikke noget besked, eller? Da du gik ned i kassen der, jo, der ligger en besked dernede. Det er til Sara. Det er Saras kjole. Det er Saras kjole, som er blevet lavet af nogen, og nu sat der. Åbenbart. Jeg tager den under armen og går ned. Men da du kommer ned, der står du allerede på gaden, ja, og kigger op på solen. Morgen. Morgen. Du har fået nyt tøj, siger jeg. Ja, det var en pakke, der stod foran min dør. Det lader til det Saras kjole. Hvad? Ja. Saras kjole? Ja. Jeg ved ikke, nu tænker jeg, jeg var lidt for træt til at tænke meget mere, så nu tager vi den med. Og så må vi finde ud af, hvad det er.
Det kan selvfølgelig godt være, at det er bare en utrolig langsom skrædder. Nej, hold nu op. Hele byen ved jo, hun er forsvundet. Ja. Du kommer sgu da ikke at aflevere Saras kjole til dig. Men det giver ikke så meget god mening. Det kan være noget familie, der har sendt det, fordi de ved, at nu kommer vinteren. Er der nogle poststempler på? Den er ikke blevet sendt med posten, den er blevet ledet. Den er blevet leveret, den der. Jeg kan ikke. Det er bare en dårlig joke, hva'? Og jeg fandt også ud af, at jeg op på mit badeværelse. Jeg tænkte, det er jo deres gamle lejlighed. Har de efterladt eller andet, har de stukket en sagsmappe ind under sengen. Det havde formodentlig Sara, der har boet her, ikke gjort. Til gengæld så fandt jeg, at nogen har skrevet på væggen ude i badeværelset. Okay, hvad stod der? Det har jeg ikke fundet endnu. Hvorfor ikke? Men det synes som om, det var skrevet med en finger. Jeg skulle ned og mødes med dig, så nu enten vi kan gå op og undersøge det, ja. Så gør vi det. Kom. Lad os gå op og se, hvad der står. Allerede halvvejs op ad opgangen. Kan du høre, din telefon ringer derop? Så løber jeg jo de sidste. Du løber op, lukker døren op, I kommer ind, så tager du røret på telefonen. Nu? Du har fået kjolen. Hvad? Hvem? Tag den på i aften. Hvorfor det? Klokken 11. Og stil dig i vinduet. Hvorfor? I alverden skulle jeg gøre det. Så bliver jeg lagt på. Hvad var det? Viskende, uhyggelig stemme, der siger, du har fået kjolen. Du skal tage den på klokken 11 og stille dig i vinduet. Du har altså en hemmelig beundrer. Det lød ikke som hemmelig beundrer. Nej, Jensen. Fandt mig en dårlig hemmelig beundrer, hvis det er. Vil du se det badeværelse, eller hvad? Ja, lad os se badeværelse. Godt, tak. Går vi ud på så badeværelse. Så går vi ud på badeværelse. Skal jeg nogle kemikalier til for at, ligesom at få det der stof, der er trukket frem? Ah, okay, det er vist ikke lige min geschæft, det der. Hvem kan det? Hvad med retsteknikeren? Måske har du noget ude i køkkenet. Det kan være. Du går ud og kigger på rengøringsmidler. I er jo alkemi 6. Ja. Oh, du finder noget salmiak og sådan lidt. Det kan være, vi kan bruge det. Acetone. Hmm. Og så går I ind og begynder at duppe ved. Jeg holder kameraet. Er det noget, der? Gør det endelig. Hold kameraet ja, klar. Jeg prøver også at det der. Men der kommer langsomt skrift frem. Det er skrevet skævt. Vi får en fornemmelse af, at hun har brækket sig i toilettet, mens hun har skrevet det her. Okay. Eller i hvert fald hængt ind over toilettet på en eller anden måde. Og det her, vil det. Ja. Hvad det skal. Hvad vil. Langsomt kommer det frem. Er det blod? Det tror jeg, det er. Det er en lille sætning. Rør ved mig. Ej, så kan vi lige gå over i din lejlighed? Hvad skal vi i min lejlighed? Ja, der har den anden sgu da for fanden boet, som også er blevet væk. Ja, det ved jeg da godt. Men tror du, han også har skrevet noget på væggen? Jamen, det kan da være, han har gemt noget andet. Altså, hvor syge er de der mennesker, helt ærligt. Det er ikke til at vide om hele lejligheden, de har malet. Det der var bare det, jeg kunne finde. Altså, jeg kan godt forstå, de har malet. Du ved godt, hvad jeg tænker. Hun har ikke kastet op i det toilet. Nej, det andet er, at der må være en maler, der har malet det her over. Måske var det din hemmelige. Nej, stop. Hvis du kalder det en gang til. Hvad så? Du er ikke for stor eller noget til at få røv fuld. Okay, godt ord igen. Kaffe? Nej. Okay. Skal vi gå derover eller hvad? Du har ikke fået morgenmad nu, kan jeg høre. Nej. Nå, lad os gå over i min lejlighed og kigge. Jo, tak. Jeg kunne også godt tænke mig at lige komme lidt ud og købe nogle små ting. For eksempel nogle farmikager. På politiets regning. Enig. Og i min lejlighed. Så går jeg over på den anden side af gaden, op i din lejlighed. Hvis du har fundet noget, så kan det jo godt være, der er noget. Og så begynder I at undersøge den meget grundigt. Mm. Velkundskab 13. Jeg kan købe den op. Yes. I undersøger lejligheden meget grundigt, men det ser ikke ud, som om der er nogen blodspor eller skrift på væggen nogen steder. Til gengæld bemærker du noget andet. Karmene på bagtrappen, køkkendøren og hoveddøren, de er blevet forstærket. Han har været bange for, at der kom nogen ind. Eller var indbrud? Jeg synes, det lyder til, at det er på tide at snakke med nogle af de lokale håndværkere. Det er ikke bare indbrud, det er hele døren, der er forstærket. Så den ikke kan sprænges? Ja. Nogen er blevet meget paranoid. Nogen er meget paranoid. Skøre. Lasse er i hvert fald meget paranoid. Men hvis Lasse nu har knaldet rundt med hende der, Ulrika, og ham der ægte manden, ham har vi jo mødt, ikke? Han gik ikke af vejen for at vifte med en gauker. Nej, det kunne godt være, det var det. Du har helt ret. Jeg tror måske også, jeg bliver lidt, fordi nu så mange ting. Du har ret, det kan godt være det. Der kan være mange forklaringer. Og det, hun skriver, kan være, fordi hun har drukket sig plakatstiv, og samtidig gerne vil have en mand, og så er det sådan, at det fungerer. Og det kan også være, at hun er en lille smule pip. Hun har i hvert fald haft et eller andet kørende med en eller anden, som ikke er helt normal, ikke? Hvorfor har han ellers haft hendes kjole?
Kom nu. Hvor fanden sender han den til mig? Måske fordi han godt kalder politipiger. Undskyld, kaldte du mig lige en pige? Jeg troede, vi begge to var betjente, men okay. Jo, jo, men der er vel en grund til, at han sender kjolen til dig, og ikke til mig. Det ved jeg da ikke. Det var bare min umiddelbare tanke. Det var ikke, den det var kjole ikke... for nu. Jeg gider ikke snakke om den. Jensen, det var ikke for at genere dig. Det var bare det er en konklusion. Ja. Det var en rent professionel observation. Morgenmad. Ja, tak. I går ned på gaden. Vi skal lige være opmærksom på, at folk kan have en relativt kraftig reaktion på os. Jeg finder nogle basser til hende. Da du går ind for at købe basser, så er det det, de står og snakker om. Og da du kommer, så begynder de at spørge dig ud. Hvad der er sket? De er tydeligvis oprørt. Det virker næsten, som om de alle sammen har mistet det. Jeg forstår rigtig godt jeres sorg. Vi skal nok komme med en udtalelse senere. Vi kan ikke fortælle jer alt det. Ja, det står der også i avisen. Hvornår kommer den? I eftermiddag. Har I fundet morderen? Ikke nu. Vi leder os stadig. Så vil det have stået i avisen. Han skal klynges op. Hvor ligesom i gamle dage. Hør her. Vi gør alt, hvad der står i vores magt, for at finde morderen. Tro mig. Hvor du ikke indkalde de frivillige, så vi kunne lede? Nu lader I lige politiet gøre deres arbejde først, inden I drager konklusioner. Karisma 8. Det vil ses. Okay. Jamen, vi håber så, at der kommer snart noget. Ja, det er en frygtelig, frygtelig forfærdelig... Vi er fuldstændig enige med jer. Og vi gør alt, hvad vi kan. Lad nu betjenten være i fred. Her er dine basser. Tak skal du have. Tak, bosse. Så kommer han tilbage til motorcyklen. Og først og fremmest, lad os køre ned til præsten. Ja, for at høre, hvordan med hendes far. For renset sjæl. Natten sidste cigaret. Før vi skilles, du og jeg. Hvert ord jeg har visket, hvert smil du fik, får du med som minde om den nat der gik. Du er hjælpeløst fortabt, du kan ikke slippe fri. Røgen fra min cigaret, den har jeg lagt mit bankende hjerte i. Og at du nu er min fange, gør afskedstimen let, ligesom røgen fra nattens sidste cigaret. Du har lyttet til podcasten Mørket bag mørket, en fortælling af en mester og to spillere. Vi benytter reglerne til LEF version 5 Ej blot til lyst, og podcasten er produceret med støtte fra sponsorerne på Patreon. Hvis du kan lide, hvad vi laver, så bliv sponsor på Patreon, og husk at like, rate og dele os. Find alle vores podcast på din podcastafspiller eller på YouTube. Med venlig hilsen, levende eventyr og fantasi.